God aften. I dag der har vi jo haft mulighed for at nyde solen, men her i løbet af aften og i nat, så bliver det helt klart noget mere skyde, og der kommer efterhånden også noget regn. Det trækker sig hen over den nordlige del af Jylland ret hurtigt, det vil sige i morgen tidlig kan det stadigvæk godt være, at det er lidt skyde her mod sydøst om, og det kan da godt lige være, at man stadigvæk lige kan smage lidt af regnvejret, men ret hurtigt så bliver det altså tørvejr, solen den kommer på banen igen, og så temperatur omkring de 15 grader. Og her der har vi så været i de kommende dage. Det ser faktisk rigtig godt ud. Det er et højtryk, der ligger sig meget tæt på Danmark, og det sørger altså for, at vi får det her stabile vejr med temperaturer pænt over de 20 grader i weekenden, så weekendvejret ser altså rigtig godt ud. Vejret bliver præsenteret i samarbejde med